Sol har en kat. Han hedder Nix. Nix er en lidt sær kat. Men det er okay at være lidt sær. Nix er fra Lunarien. Der er magi. Nix gik med Sol hjem fra skoven en dag, hvor hun var ude og samle pinde. Nix tager en lur på tæppet. Men hov, han kigger stadig på hende. Et øje blinker i hans pande. Det betyder, at en portal til Lunarien er åben. Endelig skal de afsted igen. Det er mørkt udenfor. Skoven er lidt uhyggelig om natten. Sol følger efter Nix. Hun glæder sig til at se Lunarien igen. De går ind mellem træerne. Normalt kan Sol godt lide skoven. Den ligger i baghaven. Men nu er det som om, der er skygger over alt. Månen lyser op. Nix kender vejen. De har været afsted før. Hvad mon Sol kommer til at opleve i dag? Nix stopper ved en træstup. Sol kender den træstup. Hun leger her tit med sin lillebror Storm. Der kommer et klart blåt lys fra stuppen. Det er en portal til Lunarien. Det får Nix til at se helt blå ud. Lyset betyder, at portalen virker. Nix springer op på kanten af træstuppen. Han forsvinder ned i hullet. Sol går hen til kanten. Hun kigger efter Nix. Han er væk. Sol kravler op på kanten. Hun skal ned i det blå vand. Sol falder dybt. Det er sjovt. Hun råber, men der kommer kun bobler. Sol kan ikke svømme i vandet. Nix er ingen steder. Han må være kommet frem. Vandet er varmt på huden. Det kilder. Sol flyder i vandet. Hendes tøj føles let. Sol føler sig som en våd rotte. Hun er snart tør igen. Nix ligner ikke helt sig selv. Han har fået vinger. Små dragevinger og en hale med skæl. Hans sande form. Sol ser sig om. Der er skygger med øjne. De kigger på hende. Sol er lidt bange. Hvad er det her for et sted, siger hun. Nix miaver. Velkommen, Sol, lyder en stemme fra mørket. Sol hopper af skræk. Et væsen kommer ud af mørket. Hun er oplyst af månen. Et dyr, der kan tale. Hvor sjovt. Hun har fire ben og en hale som Bambi. Horn vokser ud af hendes hoved. Nix flyver hen til hende. Hvem er du? Siger Sol. Jeg er Fauna. Kender du Nix? Siger Sol. Ja, han kommer tit i min hule, svarer Fauna. Er du en heks? Siger Sol. Det kan man godt sige. Fauna smiler til Sol. Vil du hjælpe mig med noget? Det vil Sol gerne. Jeg mangler noget savl fra en tusse til min elixir, siger Fauna. Der er en stor tusse nede ved søen. Sol kan godt lide små frøer, men ikke store tusser. Sol kan se den store tusse. Den sover på sin bro. Sol skal samle den savl. Hun fik en lille flaske af Fauna.
tussen ser slimet ud. Den er meget stor. Sol sidder på huk under broen. Tussen grønter lidt. Bare den ikke vågner. Sol holder den lille flaske frem. Hun er klar til at gribe den savl. Det glider ud over hendes hånd. Ad, hvor klamt. Sol går tilbage til Fagnes hule. Den er ret hyggelig. Fagne rører allerede i kedlen. Den bobler og syder. Fagne tager et hår fra Sols hoved. Hun smider det i kedlen. En sky af røg skyder op. Sol hælder savlen ned i kedlen. Nu skal min elixir testes. Tag en tår og stik hånden ind i flammen, siger Fagne. Nix puster ild. Sol er lidt bange. Men hun kan slet ikke mærke ilden på sin hånd. Sol må hjem nu. Mor må ikke opdage, at hun er væk. Hun må vise Fagnes trick til Storm. Han vil elske det. Sol vinker til Fagne. Nix flyver ved siden af Sol. Han kan finde den portal, de kom fra. Det er heldigt. Sol kan ikke finde rundt i skoven. Alle træer ligner lidt hinanden. Og der er svampe over det hele. Jeg har mødt en heks, siger Sol. Vel har du ej, siger Storm. Han er ikke så stor. Han kan være ret træls. Jo, en rigtig heks. Jeg hjalp hende, siger Sol. Vi skulle brygge en elixir. Hvor er den så? Siger Storm. Han tror ikke på hende. Sol viser den lille flaske. Hun lader ham drikke lidt. Hun drikker også selv. Sol vil ikke tænke på, hvad der er i. Hun gyser. Det var klart, siger Storm. Ja, men vent her, siger Sol. Storm venter. Sol henter et lys. Hun har også tændstikker med. Hvad har du gang i, siger Storm. Vi kan brænde os. Vent og se, siger Sol. Hun tænder lyset. Se. Sol holder sin hånd ind i ilden. Siger Storm. Han rører også ved ilden. Det gør slet ikke ondt.